Velkommen til kurset her med at male børnemalerier. Det er et særligt kursus til dig, der selvfølgelig står over for at male nogle malerier til et børneværelse, eller generelt maler malerier til børn. Eller dig, der bare holder rigtig meget af naivistisk kunst. Du vil også finde stor inspiration i det her kursus. Hernede for introvideoen, der er der tre videoer. Og dem foreslår jeg, at du ser først. De handler nemlig om punkt 1, at få glade farver. Det er rigtig vigtigt til børneværelset, fordi klare farver, de sætter bare en god stemning. Så det er rigtig vigtigt, at du ved, hvordan du bedst opnår det. Det næste punkt, det er en video med, hvordan du kan få idéer til motiver. Jeg har en masse af idéer til dig, sådan så at du kan kast dig over din helt personlige og din helt egne børnemalerier. Den sidste video, det er til dig, der har det der problem med, at du har svært ved at tegne. Jamen, der er nogle metoder til, hvordan du meget nemt kan lave malerier, uden at kunne så meget som at lave en enkelt tegning. Altså, der kommer en video, som du simpelthen skal se, hvis du er en af dem, der har lidt problemer med at tegne. Så finder du nogle gode løsninger til det problem. Og det kan du bruge helt generelt. Altså det er ikke kun til børnemalerier og naivistisk kunst. Det er til hvad som helst. Så start med at se de tre videoer. Og så derefter kast dig over et af de seks malerier, der er herinde på kurset. Og de er meget forskellige, dels i sværhedsgrad og hvor lang tid de tager at lave, og hvor store de er. Det med, hvor lang tid de tager at lave, det kan du få en god indikation af, for du kan se, hvor lang tid videoerne tager. Og det med, hvor svære de er, jamen, det kan du næsten se på forhånd. Og ellers så læs lige nedenunder, der skriver jeg sådan, hvad er de nemme at starte ud med, og hvad tager lidt længere tid. Ja. Og så vil jeg bare ønske dig rigtig, rigtig god malelyst med det her, og jeg håber virkelig, at du får rigtig meget sjov ud af det. Det der med at være i det lidt barnlige univers, det kan altså være med til at skrue gevaldigt op for glæden. Og nu ved jeg virkelig, hvad jeg snakker om, fordi jeg har malet i rigtig mange år, har jeg malet skæve huse, og det har været en fantastisk rejse for mig personligt at male de huse. Det har skabt så meget glæde og liv i mit liv, så det er helt ufatteligt. Det er et tema, jeg er enormt taknemmelig over at have fundet, fordi det har givet mig så meget glæde. Og jeg tror rigtig meget på, at det der med at være i det barnlige univers, det skruer op for vores indre legebarn, det skruer op for vores kreativitet. Så der kan være flere grunde til at bevæge sig herind for en stund, hvad end du ønsker at producere de her malerier, eller ønsker for en periode at gå tilbage i det her barnlige univers og give den max gas for at skrue op for din kreativitet. Det er også en mulighed. Men nedenunder her, der kommer simpelthen de tre videoer, som du skal se, og så kaster over det eller de malerier, som du synes, der er skæggest at starte ud med. Det er min anbefaling til, hvordan du griber det her kursus an. Rigtig god malelyst.